Hey YouTube, og velkommen til noget Galus Mod. Ja. Optag den, spil skyld mig. Ja, det går den. Ind. Ja, fuck. Nu ruller vi. Vi ruller hele sæder. Vi er sammen til basen lige nu, og fuck you. Galus Mod, det er nye spil. Så sjovt, der er baggrundsstøj af de Sebastians brødre, tror jeg. Og det er Dead Run. Det er sjovt at komme videre her, hva'? Lidt phony moments her, fint. Oh shit. Det var fjert øje der. Og det var lige den første. Altså, det er så langt, for det er færdigt med downloaden lort der. Wow. Okay, lidt. Det bliver jo pisse hurtigt. Det skal bare fint nok der, og Sebastian han er lige væk i et øjeblik. Han er lige oppe se sin motherfar. Oh shit. Det kan jeg faktisk godt tage indtil videre. Sorry. Hvad sker der? Det er så sjovt. Altså se tilbage. Ja, vi har startet optagelsen, og det kører faktisk fint nok, fordi... Ej! Hvorfor gør jeg det? Men ja, Sebastian kom også lige med. Og nu døde jeg ikke, hvor jeg kom til. Jeg var en stor idiot. Det er ikke noget nyt. Ej, hold nu. Ej, CP'en er så ond i dag. Det er du. Vi er jo færdige, alle folkens. Vi er færdige. Hallo, kæft mand lige. Ja, hej. Ja, hej. Hold nu kæft, mand. I er så dumme. Det er sgu også. Så er det 5 år siden nu. Og lige for at se sgu. Og jeg streamer lidt til Galus Mod i dag også, men det er ikke så meget, fordi det bliver ikke til en skid. Det tog så lidt tid. Hvorfor? Bror, jeg kræfter min kniv til at åbne det lort. Kommer lige om lidt. Ja. Nu går den igen. Åh, min liv. Nej. Banana. Funny moments, ja. Han spiller Gettysburg. Ej, hold kæft ude i baggrunden. Hold kæft ude i baggrunden. Det lader mig lort til. Jeg svæver
Sip. Sip dip. Sebastian, er du lavet bitch? Jeg tror snart han dør om der. Dø. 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 Nu kæft, mand. Han de fejler bare. Så der. Sim. Den kan jeg komme videre til den der. Jo, det kunne jeg egentlig godt, men jeg vil så gøre selvmord. Sebastian, er du der? You fucking dead now. Han skal dø ligesom din mor skal. Jeg tror lige, at vi optager så godt vi kan. Come on, man. Ja, og dø. Nej, han døde ikke. Stop der og trapper. Ej, jeg kan ikke lade dem grine hver gang der er en, der går sådan der. Så kan jeg ikke lade dem grine, mand. Og hvor sindssygt. Hey, okay. Det skal det ikke. Du se min mand, han er bare pro. Man. Fuck, han er pro, min mand. Ja, jeg er inde på serveren. Ja, så kommer jeg så bedst ind på serveren. Så mødes vi, ikke? Så mødes vi inde. Ja, du er inde. Er du vågen? Er du levende? Jeg regner også med, at vi spiller med mig, så vi vil spille noget horror. Sådan nogle gyser herinde også. Tror ikke det? En gang. Ja. Det er så sjovt, det er at se fisken. Hvad er Harrow? Harrow. Altså, hvad fanden... Ligesom Hvad er det? Det er gøs. Nå, så skulle du spille Slender. Ja, Slender, det kan vi også godt. Det skal vi prøve mig, Sebastian. Yes, that one. Yes, that one, motherfucker. Ja, så vandt han. Så kan vi indspille. Ja, hvor er du henne, Sebastian? Jeg savner dig. Det er ikke lækker. Og der er en, der får krig som Jinx. Hey, hvor er du henne? Ja, der. Jeg står med ham og... Der er du! Jeg står. Nej, skat. Det kom. Wow. Jeg pikker pro til det her. Fuck. Ja, jeg kom igennem første. Det er jeg sgu da også. Jeg kom sgu igennem alle de andre, mand. Hold op. Der kommer bil. Jamen, jeg lægger helt vildt, så. Det er lige mig. Bare du kan spille. Ja, det er de fejl, de vil lave her. Han går 5 bagud sådan der. Ud. Der er der. Jeg kan ikke det nu. Hey, det er dig! Der, mand. Ja, vi klarer den. Jeg døde. Nej, men helt seriøst, jeg lægger. Jamen, det er så også lidt funny moments der. Det er derfor jeg... What the fuck? Så jeg skal... Og helt seriøst, det er altså ikke bare lidt, jeg lægger, det er altså meget. Ja. Men det der laver en baggrund hele tiden, mand. Er ren en træ, man, bitch. Og der var en bitch. Jeg står og kigger på dig. Haha, okay. Jeg kigger altid derovre inden, at jeg fucker det. Kommer jeg ikke langt? Prøv at se.
Hvad? Kommer jeg ikke langt? Jo, men det er kun fordi du er andre, der kom før dig. Ja, der går jeg ikke lige nu. Der står en. Hop på den samme, som han gjorde. Ej, det gider jeg sgu ikke. Det er den til venstre. Nå, den kan man også tage. Og så lige ud. Nå, du vil alligevel tage den der. Bare tag den derover. Lige ud. Woo! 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 Nej! Tag motherfucker! Er vi reddet? Fuck! Jeg var lige ved at vinde, mand. Kan man allerede videre sådan den? Ej, jeg skal ikke lige. Oha. Nej, jeg er død. Ja, det er fordi du lægger så meget. Der er en af Jinx. Hej Jinx. Ja. What up Jinx? En god Jinx. Ja, oh fuck. Jeg kommer bare helt videre. Det er sjovt på Devron, jeg gav os nok, mand. Åh, satan nemme, mand. Sådan! Det er 5 lærte. Er Jinx død? Jeg ved sgu ikke. Lol, det er kun mig. Åh. Det er faktisk sjovt at være ikke den. Det er faktisk sjovt at spille Deadrun der. I hvert fald Gareth Mod. Gareth Mod, de kører bare forbi. Jeg er professor TP heroppe. Ah! Fuck, der var en mand der. Ja, din... You get up first. You get up first. Now, okay? You get up first. You get... Så jeg skruer efter, hvad jeg siger, mand. You get out first, okay? Yes, good. Kick him. Oh, sorry, dude. Man kan altså ikke skubbe, man kan ikke. Nå. Jeg slår ham bare lige en gang. Oh, shit. We will not dead. We will fight. But we did. Lad mig slå mig. Det går ondt. Skal jeg slå hovedet? Neither are look down. What? Mr. Pink. Mr. Pink? Look down. Mr. Fuck? Can you guys go? Wow. What a bunch of retards. Melon party. Hvad fanden er jeg også laver nogle gange? Jeg er fuldstændig mongol. I know. Ej, jeg var så... Sebastian, du er kraftig med ond. Luja Guja. Lad mig se. Go ahead now and die, you prick. Why'd you rather fuck me? No. What is that? Thank you. You're useless. Okay, ja. Gæt hvad jeg er. Hvordan kan du komme for nye skins på det nu?
Oh shit, man. Fuck off, man. Fuck off. He's gone off. Fuck yeah. Jeg har dræbt 2. Drop 2, hvordan fanden kan du det? Jamen, jeg er på det røde hold. Hvordan kan du gøre det? Jo. Det er når man automatisk kommer. Åh! Hvad gjorde det der? Jeg har 40 liv. Bare over. Funny bitches. Er du stadig i live? Ja. Okay, jeg får liv. Det er klar. Jamen, I er rene 4'erne. Cool. er du stadigvæk i live? Ja. Det var ham der ikke. You are bitch. Nej! Nu ser jeg lige mit hjerte. Okay, så det er jo stream næste gang. Men jeg havde også I skrevet, told at you det var- last. I told you, bitch. The fuck? What the fuck? You have speech? What the fuck? None years concerned. Hvorfor kommer jeg ikke level? Come on, kill him. No way. This is my spot. This is my spot. Hey. This is my spot. I love this spot. Don't Shut take it from me. It's Please, my shut spot. up. I love this spot. Nu kæft. Hallo? Hvorfor siger du det? Det er smart spot. Jeg tænker lucky. How old are you? What the fuck is gas? Jeg må jo ikke snakke dansk. Det er English, okay? Hvad gælder? Tag ind! Den skal jeg over til. Hallo, I må ikke bare stå der. Lad være, Sid. Du må ikke stå der. Lad være. Kan man godt høre mig snakke i spillet? Ja. It's gay. Bitch. Try your luck. It's gay. Nej, for... Don't be a bitch. Come on, go to the... Fuck Shut up! up. Shut the fuck up your hell, man. Shut up. Yeah, he's Fuck right. up! Lol. Go to the TN. Go to the end now. Go. Go. Go! Fuck up! Fuck up! Fuck up! Now go now to the end, man, bitch. I'm in my mum's car. Ah, la, la, ha. Altså, det er fandme sjovt, det er. Oh my fucking god, man. Chomp. Mm. Skynd os, Sebastian.
Hvorfor? Det er, hvis du skal nå at slå dem ihjel. Hvor er han? Det ved jeg sgu ikke. Jo, han er ved... Got hvor exam der rust at home. står knife arena og alt muligt. Hello, bondage in it. Little dodgy. Ej, det er så sjovt, når man dør, altså. Five seconds to fucking clap the back. Sorry, dude. Jesus says crash. Nå, hvad skete der? Hvad skete der, Sip? Vi skifter server. Gør den? Ja. Ja, det var da fedt nok, hva'? Skal jeg se kraften til at downloade alt det pisse igen? Skal den ikke det? Den kommer lige om lidt. Så skal han skifte server nu. Det er ikke så godt. Det synes jeg ikke er så godt. Men så kan vi bare sige tak for denne gang. Og se om jeg kan komme ud. Det kan jeg ikke lige nu. Skal jeg til at vente lidt. Men så det var i hvert fald lidt funny moment det der. Må jeg sige. For hver gang jeg dør, jeg kan ikke lade min grine, når andre dør. Helt når jeg selv dør. Så ses. Okay, sådan her. Ses, bitch.